Jeg har 3 bøger, som sagt. Den ene, det er en dansk bog, og de 2 andre, det er udenlandske oversatte romaner. De er alle sammen romaner. Den første bog, jeg vil fortælle om, det er Jonas T. Bengtsson. Han er dansk forfatter. Han er født i 1976 i Brøndshøj, som mig selv faktisk. Og han er ikke flyttet så langt væk derfra. Han bor i Nordvestkvarteret i København nu. Han debuterede i 2005 med Aminas breve. Det var en rigtig god bog. Jeg læste den dengang og fortalte også om den på bogcaféen. Og jeg synes stadigvæk, den er god. Men den har egentlig ikke haft den store gennemslagskraft. Den fik dog B.G. Bangs debutantpris. Men hans næste bog, den der kom i 2006, det er den, der hedder Submarino. Den har fået langt mere gennemslagskraft, og den er også blevet filmatiseret. Og han skriver jo meget i de der lidt hårde miljøer. Denne her bog, den hedder Et eventyr. Og den foregår mest i København også, men også andre steder i landet. Man møder hovedpersonen og får egentlig ikke at vide, hvad han hedder, men det finder man ud af efterhånden, at han hedder Peter. Han er 6 år på det tidspunkt, hvor man lærer ham at kende, og det er ham, der fortæller historien. Han bor sammen med sin far, og det er ikke sådan, at de bor i et almindeligt borgerligt miljø. Nej, de bor i et hotelværelse, eller de bor i et værelse hos en gammel dame, eller de bor... de kører i en bil med kufferter og med alle deres ejendele i kufferter og i plastikposer osv. Og hver gang, hvor de er ved at falde til ro et sted, så skal de videre. Man fornemmer, at faren han er meget rodløs, eller han vil ikke lægge nogen spor. Man ved heller ikke, hvad han hedder. Han hedder min far. Og det er jo nok også fordi, at faren aldrig vil sige, hvem han egentlig er. Men første delen af bogen, den er utrolig bevægende, fordi det er beskrivelsen af de 2 sammen, far og søn. Og selvom faren flytter meget, og det er en rodet tilværelse, så tager han sig utrolig meget af sin søn. Han er utrolig øm og kærlig, og de har et meget, meget godt forhold til hinanden. Vi finder ikke ud af, hvad der er sket med moren. Det hører vi ikke noget om. Faren han virker som en meget veluddannet mand. Og han er også lige ved at være færdig med en disputat. Han fortæller også sønnen mange historier, og han lærer ham at skrive og underviser ham. Og han lærer ham også at tegne meget og læser bøger for ham. Så det er et meget rigt liv, sådan set, han har. Men faren har også en meget speciel moral. Altså når de køber bøger, eller køber ting til at tegne med, så køber. Altså man går ind i butikken, skriver drengen, men min far, han bruger aldrig penge. Men, og det synes faren er okay, fordi det er jo for sønnens skyld, og ja... Der er også en episode, hvor sønnen har en dårlig tand. Og hvad skal man gøre ved det? De har jo hverken sygesikringsbevis eller noget. Altså, de lever skjult. Så, han skal jo have ordnet den tand. Så derfor så går de ind til en tandlæge. Og sådan sidst på dagen. Og tandlægen siger, at det er altså... Det er altså, der er ikke flere, jeg har ikke plads til flere passagerer. Nej, patienter. Der er lukket for i dag. Så siger faren, og han har sådan en meget insisterende måde at være på. Altså hvis han virkelig vil have noget igennem, så han siger, min søn har det meget dårligt. Det er nødvendigt, at du tager ham. Jamen det kan jeg ikke, det er sidst på dagen, og du må gå ud til klinikdamen og skrive det op. Nej, hvis du virkelig vil, så kan du godt tage min søn. Og det gør han også. Og uden beregning og det hele.
Og da de så går, så siger faren også til sønnen, ja, nu kan du se, vi har også gjort tandlægen en tjeneste, fordi nu har han gjort noget godt i dag. Ja, så på et tidspunkt, så sker der jo noget med faren, og vi kommer så op i Peters. Nu får vi navn på ham. Han bliver så teenager, og nu bor han hos sin mor, og det er jo et helt andet liv, han har der. Meget borgerligt og velordnet. Senere møder vi ham igen, da han blevet postarbejder på postterminalen, og han har taget et tyrkisk navn, fordi hans far har jo lært ham, hvordan man forsvinder. Og jeg vil ikke fortælle det hele, altså jeg vil bare fortælle, hvordan han faktisk har lært noget af sin far også. Ikke? Så nu hedder han Mehmet Faruk, og den der identitet, den kan man jo købe i en tyrkisk grønthandler. Eller. Altså man skal bare finde sine venner, ved hvor man går hen. Og det han også lærer af faren, det er, at når faren har mange penge, så er han ikke sådan, at han gemmer dem. Han går ud og spiser, og giver også penge på værtshuse, og så bagefter så siger han, man skal altid sørge for, at der er nogen, der hjælper en, når man har brug for det. Altså, det er bare om at skaffe nogle venner og noget velvilje. Men ikke på en beregnende måde. Altså, jeg synes faktisk, at han har en meget flot facon at være på. Jeg synes, altså jeg var meget spændt på, hvad der skete med ham, Peter. Hvordan hans liv blev. Og jeg læste den og læste den og læste den og læste den. Og jeg kan kun anbefale den. Og jeg synes, især den første del, den er utrolig rørende. Den hedder et eventyr, og der er også noget lidt eventyragtigt over den, samtidig med, at det jo meget er hverdag, og det er hjemløse, og det er dem, som man ser på gaden og S-togen og alle mulige steder. Ikke? Men læs den. Kan kun anbefales. Der er også en sjov episode om en mand, en hjemløs, eller en af de der forsvundne, som bor oppe på et tag inde i København. Og han har et skur op på taget, og han har alt, hvad han skal have op på taget. Og han hedder jo så Karlsson på taget. Ja.